Det var så det for montagen. Jeg håber, I kunne lide den. Og lad os se, om vi lige kan ramme de der 10 likes. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig stor pris på. Al den support, jeg har fået på kanalen på det sidste. De sidste 6 videoer har klaret sig rimelig godt. Og det vil jeg bare gerne sige tusind tak for. Men jeg håber, du har en fortsat god dag. Og lad os bare ses i næste video. Hvis du gerne vil se videoen, hvor jeg viser jer de 5 bedste måder at tjene emeralder på i larmelobby, så kan du klikke til videoen til højre. Men hvis du gerne vil se en anden video med Bedwars, hvor jeg får en winstreak på 6, så kan du klikke her i videoen til venstre. Hej hej!